Hun kan godt lide at være med. René Søndergaard er økologisk mælkeproducent ved Hassing i Thy. Her driver han Højbogård med 140 mælkekøer og leverer mælken til Thise Mejeri. Mælkeydelsen er blandt landets højeste, og han har igennem de seneste 6 år lært at mestre kunsten at få økologi, afgræsning og mælkerobotter til at gå op i en højere enhed. De sidste 12 måneder der har vi leveret 11 tons mælk per ko til mejeri. Så de ligger på de der 11,8 nu og lidt stigende. Robotterne kom til Højbogård i 2007 i forbindelse med en modernisering af stallen. Der havde vi dybstrøelse og mælkestal, og jeg tøtte, der skulle ske ligesom lidt andet. Og jeg er blevet opereret i begge skuldre, så jeg havde sådan lige lyst til at stå og mælke køer. Så robotter, det tøtte, der var en rigtig god alternativ til traditionel mælkestal. Køerne vendede sig hurtigt til dem. De kvitterede med mere mælk, blandt andet på grund af flere mælkninger per døgn. Altså i gennemsnit lever vi på 3,2 mælkninger, og om sommer her, der kunne vi samtidig gå ned på 2,67 mælkninger, lige når de kommer ud, og sådan, de skal ligge ind i en rytme. Men ellers så leder de på de der 3,1 mælkninger, og det gik altså lige lidt ekstra mælk ved, at de får den ekstra mælkning. Og selvom ydelsen i forvejen var høj, har det resulteret i en væsentlig ydelsesstigning i forhold til tiden før mælkerobotterne. Jamen, vi havde været op og lære på lidt ydelse omkring de godt 10 tons, men der brugte vi for meget kraftfoder. Det var for uøkonomisk. Altså, nu her, når vi kan dosere det med ydelse, så får vi meget mere ud af de kilo kraftfoder, vi bruger også lidt færre kilo kraftfoder. Afgræsningsmarkerne ligger fra lige uden for stalddøren og ud til en afstand på 800-900 meter. Når køerne går på de fjerneste marker, giver det en lidt lavere mælkefrekvens, men det er en pris, René gerne betaler. Der falder vi 0,2 mælkninger per ko i de perioder der også. Og det kan jeg sagtens acceptere. Altså det er jo det, vi har valgt med økologi. Altså det er, at de skal ud på græsset, så må vi tage de. Altså det koster lidt mælk, men det kan jeg sagtens acceptere, fordi jeg vil hellere have sådan, at jeg skal bruge alle mine tiger med sommer på at jage køkke frem og tilbage og flytte og stresse dem. Altså her, jeg vil helst have, at de kan selv finde rundt i det system, som vi har. Og det, jeg godt kan lide ved systemet, det er også, når vi har åbent så lang tid, det er, at ko, den har en utrolig stor valgfrihed. Altså, jamen, den kan jo sådan set frit vælge fra alle hylder, og vil jeg malkes, eller vil jeg have noget grovfoder, vil jeg lægge ind i sand, eller vil jeg ud og spise græs. Altså, at vi så bestemmer lidt om, hvor lang tid de skal være ude og græs, altså, det kan de helt få lov at bestemme selv, jo, men ellers generelt, altså, vi driver jo sådan med køer, ligesom når man jager dem ind til malkning. Altså, jeg tror så sådan rent benmæssigt, det går bagere, når en ko den går for sig selv, fordi træerne på noget, den tog der er godt, så er det nemmere, hvis jeg går for mig selv, fordi så kan jeg flytte med eller noget. Kommer du jagen med sådan en flok køge ind til malkning, som vi gjorde i gamle dage, jamen der bliver puffer, der bliver skåb og sådan noget, og så får de jo alle weight over på den ben, som de sådan set ret gerne vil have det over på. Så jeg tror, det er sjældent, vi oplever de store benproblemer. Ko kommer ind, og den begynder at dosere kraftfoder. Vi har nogle børster her, som går ind og børster apart og rent for urenheder. Og så går mælke over i en mælkeudskiller, ligesom i gamle dage. Og den ser jo så herinde. Og der bliver mælken så, den bliver vejet. Og heromme på display her, der kan man jo så se, at de blå pile, de viser, at der er mælkeflow på, og en flueben viser, at nu er han færdig med at mælke på de kirtler. Den tager over enkeltvis af mælkeflow, så hvis den kommer aldrig til at tomgangsmælke på yveret. Og så viser han jo så antal kilo. Og herinde kan vi så gå ind og sætte dem til at separere fra til inseminør eller dyrlæge, eller hvad de er, vi vil. Så bliver de automatisk ledet hen i separationsafdelingen. Så vi får mange data om hver enkelt ko, og hver malkning, og hvorfor og hvordan og sådan noget. Og, jamen, jeg tror i hvert fald det der med, at vi får tonnet patkopper og enkeltvis giver en god yversundhed i forhold til, at de bliver tomgangsmalkende. Vi har aldrig de der udtrukne patkanaler, som vi kunne godt have i gamle dage. Og så er der sådan en fordel ved robotter, hvis vi kan gøre en træpat, og det er at gå ind og taste den ind i computer, så malker den kun på 3 kirtler, og så er det problem løst. Og det har vi også fået ud af med robotter. Der er faktisk mange af de der celletalskøkke, som man i gamle dage fandt ud af, og de gik faktisk ret meget mælk på den kirtel, og det kan vi jo se nu.
Så derfor har jeg nemmere ved at sige, at den bliver træpatter, og så er det. Men robotmalkning i kombination med afgræsning er også en logistisk udfordring. Jamen, til at begynde med, vi skulle jo lige lære, hvordan det var, vi skulle få køer til at finde udgård. Altså, det vi har lært, det er, at græstilbuddet skal være derude. Altså, de skal have noget, de tørs, de vil gerne udgård have. Så jeg vil sige, altså, man skal have noget jord omkring et hus, og også have hvad skal man sige, trafik til at fungere her i Salt. Vi er så heldige, at vi har robotter i den ene ende, og det er der, de bliver lukket ud, og de kommer ind i den anden ende. Det var en større problem, hvis nu vi havde, at køer skulle ind og ud den samme sted. Jo. Det ville jo altid ikke noget problem. Altså, det er sådan, det med at få hvad skal man sige, trafikken til at glide lige så stille og roligt, så der at køer de skal, hvad skal man sige, forbi hinanden. Det skal helst være motorvejstrafik, hvor det er envej. Malkerobotterne på Højbogård har ikke kun betydet en højere frihedsgrad for de firebenede. Altså, bunden og skal stå i en malkgrav, dem 2 timer lige, og dem 2 timer med eftermiddagen. Altså, om klokken den bliver sat om aftenen, inden jeg går ikke i støl, så det er lige meget. Altså, det er sådan set kalve, der skal have mælk, det er sådan set lidt det. Og vi fodrer altid fra morgenen af, så det er meget frihed, og det har virkelig ikke noget forletninger, sådan rent arbejdsmæssigt, også weekend og sådan noget. Altså. Men robotterne giver så til gengæld nogle andre arbejdsopgaver, og en gang imellem andre arbejdstidspunkter. Man skal have lyst til at have robotter. Det er den første ting, fordi altså, og som jeg sagde også, robotter, det passer af sig selv. Altså du skal have lyst til, og det er en helt anden måde at have malkekøer på, at du er jo aldrig færdig. Altså du kan jo sige om klokken 6 om aftenen, når du er færdig med at malke til aften, jamen så er du færdig. Altså der kan jo komme en alarm og sådan noget. Altså for at, jamen altså en gang hvor i 3. og 4. uge blev jeg der væk af min natsøvn, at der er kommet en enkelt alarm, hvor der er en ko, der måske er trængt en patkop eller noget. Men det er jo sådan, at vi blev væk af hele tiden. Og med hensyn til afgræsning, altså, jamen man skal ikke sige sort på, at, hvad skal man sige, det med afgræsning og robotter. Altså, der er jo en del økologer, der har og kan også godt få til at fungere. Så nu om dagen, hvis vi skal tjene penge, så bliver vi nødt til at være effektive og få de ting med, som vi kan fra køer. Selvom man tørs det går godt, der er altid 500 kroner sadler, hvor en ikke har en ko, du kan gå og fange, hvis du bare lige gør lige lidt bag hele tiden. Og det føler jeg i hvert fald, at man skal også sige, at man har robotter. Robotter passer af sig selv. Men det er en forletning rent arbejdsmæssigt. Du får nogle egne arbejdsopgaver. Sådan. I en tid, hvor der bliver talt meget om tilbagelægning fra økologisk til konventionel mælkeproduktion, har René Søndergaard andre planer, når mælkekvoterne forsvinder. Ja, så planen er jo, at vi har sat en ekstra mælkerobot ind. Vi har sat 3 nye ind og kommet over med de 2 gamle. Og det er meningen, at vi skal til at mælke de der 175 køer. Årskøer, som vi kan komme op på, og vi har forpagtet en ejendom, hvor der er økologisk med 95 hektar, så flytter vi kvier derhen, og så er meningen, vi vil malke herhjemme. Vi har 1.500 sengebord, så det er det, vi er lidt af i begrænset stik. Og hvad skal jeg koste, vil nogen sikkert spørge. Vi har givet 2,2 millioner for dem 3 her. Og det er så i kraft af, at vi havde nu af de faste installationer, har vi brugt fra de gamle år. Så har vi så fået en rimelig god pris på de gamle også. Så det er jo derfor, vi valgt at få 3 nye frem for at sætte en enkelt brug ind. Robotterne er på en fast serviceaftale, hvilket gør det let at visitere. Jeg ved lige nøjagtigt, hvad det koster hver år at have de her malkerobotter. Og jeg vil i hvert fald sige, i forhold til at jeg skal have en medhjælper, jeg tror, der er ret mange, der vil malke for det, jeg betaler om år. Altså, der er rigtig mange, der siger, at det er dyre at malke robot. Det er det også. Det er der dyrere end traditionelt malkestøl, men for mig vedkommende, så kommer der ingen ekstra regninger. Jeg kan budgettere de næste 10 år alene af, hvad det koster med at malke. Og den tryghed, den kan jeg godt lide at have, at man ved, at man kan budgettere. Men robotter ændrer dog ikke på de fundamentale arbejdsvilkår for en mælkeproducent. Og der er der også nogle dage, der er træls og sådan noget. Altså sådan er det, hvor man tør sig på uheld kan forfølge igen, men altså så kommer der en ny kald og godt tilpas og vil drikke og sådan noget. Så er man jo glad igen, og så går jeg jo i livet.